Stiglitz en mand, der klart er bedst i offensiven med en god rækkevidde. Teknisk glimrende en bokser. Arthur Abraham normalt defensiv kontrabokser med et brag af et slag. Og de kender hinanden ud og ind. De er jo også ganske udmærkede venner uden for ringen. Det kan man ikke se meget til normalt, når de fighter, men en stor kamp kan vi formentlig vente. En Abraham meget mere med i kampen fra starten, end han normalt plejer at være i sine VM-kampe. Og Stiglitz aggressiv her. Stiglitz i de røde bukser naturligvis. Og selvom Stiglitz ikke er en udpræget puncher, normalt slet ikke i samme slagklasse som Abraham, så var han altså i stand til i den anden kamp mellem de to at stoppe Abraham. Og en flot offensiv start fra VM-udfordreren Stiglitz. Bevægelig lidt til ben, Stiglitz. God højre fra Abraham. God dybe slag. God dyb for højre fra Stiglitz. Kommer op ved øret, der rammer med højre. Udi Winkler nede i baggrunden. Tempofyldt. Fortættet, intens første omgang her. Heller ingen grund til taktisk afvinding. De kender hinanden. Man er godt med jabbet, Stiglitz. Fremragende første omgang med Stiglitz foran, efter min mening. Aber dann nochmal eine Aktion, dann ist es gut. Eine Aktion. Bist du fest? Was? Bin ich fest? Atmen. Komm mal, atmen. Atmen schon. Also, wenn es brennt ist, god musst du højre, der kommer ind fra Abraham her. Det er fanget af armene, den næste. Aufpassen. Nicht so viel doppelt. Aber schon ganz gut. Immer wieder Führungszeit rein und 1-2, das kommt doch gut. Aber versucht, nicht durchkommen. Og i den sidste kamp mellem de to i marts sidste år, der vandt Abraham på en split decision. Og det var i den kamp, hvor han på dramatisk vis havde Stiglitz i gulvet i 12. og sidste omgang. En afgørende fase. Og så kender vi Abraham ind bag dobbeltparaden. Han skal ud af ringhjørnet. Utrolig meget på spil ud over penge og titler og ære. Så har Abraham bebudet, han mener, han har 2-3 år tilbage af sin karriere nu, til trods for, han er 35. Har slet ingen planer om at stoppe. Kamera her fra kampleder Earl Brown, monteret på en skjorte. God højre hånd, men svært at komme ind bag Abrahams parader, når de ligger så højt, at de ligger dobbelt. Fuldstændig den stil, vi kender. Og så har han et uhyggeligt hug.
Mange husker garanteret, da han huggede German Taylor ned i Berlin i sidste omgang. Frygtelig knockout. Det er en meget, meget aggressiv og offensiv Stiglitz. God dyb højre her fra Abraham. Watch your heads, please. Watch your head. Watch your heads, please. Also du zuerst auf, mein Junge. Lass ihn. Lass ihn ruhig. Nein, du zuerst. Lass ihn ruhig. Og hvilket tempo, hvilken action i anden omgang med knap et minut tilbage. Ja, det er godt af Abraham. Stærkt igen. Fantastisk at se Stiglitz i den grad blev ved med at gå fremad. Og selvom den her kamp er kaldt The Final Countdown, så hvis Stiglitz skulle vinde titlen tilbage, så står det 2-2. Og Monik, der så kommer en Final Countdown. Det har været fremragende kampe mellem de to, og publikum kan lide det. Der er næsten lige så. Ja, Abraham peger op på venstre side af kinden. Det er der, han fik opereret plader ind efter kampen mod Edison Miranda i sin tid. Fantastisk drama. Jeg vil egentlig hellere se Abrahams hoved nu end Stiglitz. Dirk Dempsey, selv professionel bokser. Boksede om EU-titlen, tabte. Var professionel i 5-6 år fra, jeg tror det var 2006 til 2006. Nåede ikke de helt store. Sehr kompakt verteidigen. Schlag ihn mit seiner einen Mitte. Ja? Ja, det var den anden side, han pegede på at klage. Der er et eller andet derovre. Og det var netop i den side, husker jeg fra den kamp, det er nogle år tilbage, at han fik dobbelt kæbebrud allerede i en af de første omgange. Alligevel boksede Abraham videre med dobbelt, eller var det tredobbelt kæbebrud. Og hele ansigtet var hævet op, men han vandt på point. Fantastisk indsats i den kamp. Det er vand, vi skal have væk fra ringhjørnet, siger Earl Brown. Tredje omgang. Don't hold him, don't hold him. Ja, det er ramt her, Stiglitz. Han er ude af balance. Kom så frem af Abraham. Ja, han vil helst stå lige og vente, og så støde kontra. Det er hans stil. Og igen billedet, det dummende billede for Earl Brown. Og så er Abraham inde bag de parader, som vi kender så godt, og som han nærmest har sat som et varemærke. Nato Abraham, der både har gjort så stærkt i Superman som her, og også i mellemvægt, hvor han også var mester. Og der huserede han dengang hos IBF, det internationale Boxing Federation. I dag gælder det altså WBO-titlen.
God højre fra Abraham, der går ind over den lange lige venstre fra Stiglitz. Ja, det er stærkt det her, Stiglitz. Tager store chancer, men er ikke nær så velbeskyttet som Abraham er. Sløser lidt med paraderne samtidig, når han angriber. Fremragende kombinationer af Abraham venstre højre. Lass die Hände stehen! Komm! Hörst du? Hälfte! Fejler sit jab her. Break. Come on, y'all got hold on too much now. Det er kun ved at runde tredje omgang af her. Masser af gode boksing og dramatik allerede her. Time. Come on now. Arthur, hörst du nicht, wenn ich sage ausrichten? Hier, guck mal. Komm ab! Bum, linke Hand. Hörst du? Gut. I'm gonna make it. I don't want him out the head. You guys, you're holding a little bit too much too. All right? Ja. Also, hörst du? Ausrichten, links, rechts. Und dann links wieder. Den er god. Dann kommt noch die rechte gut. Rechte gerade Bauch, linke Kopfbag muss man machen. Ja, aber die Og links der er, han har fået en hævelse der, er helt op ved øjet, og ikke på kinden. Det er lige ved, man skal håbe, det ikke er den gamle kæbeskade, der er brudt op igen. Til trods for, at han har, jeg mener, det er titanium, han har fået opereret ind i venstre side af kæben efter dobbeltbrud. Og en fjerde omgang, hvor Abraham kommer hurtigt ud igen. Bevæger sig godt. Break. Don't punch. Let him go. Right. Det er stærkt, men meget af det meste af det, fanger Abrahams parader. Fight. Prøv at se, hvor højt de ligger, handskerne beskytter ham. Let him go. Og det giver så muligheder for at gå dybt for Stiglitz. Dybt. Men der ligger albuerne for Abraham. Passer på sig selv. Og så kan hammeren komme når som helst. Break. Klasse, Robert. Weiter so. Ganz konzentriert. Jawohl. Det er godt, det der, Abraham. Fantastisk kommet tilbage. Gute Deckung. Break. Hey. Come on. Right ahead, please. All right. Ja, Ølbaum var henne og sige, jeg tror, det var et slag, der var om i nakken, og så var der også lidt med hovederne, der ramte sammen her. Ja, han glider. Han er ude af balance, lad os se. Han tæller og kalder det knockdown. Som jeg så det, ser det ud, at han gled, men han bliver ramt. Det bliver spændende at se i slow motion, hvor meget han er ramt, og hvor meget han glider. Han glider klart på fødderne, Stiglitz. Han er ikke virkelig medtaget, Stiglitz. Mildt sagt kommer i en voldsom modoffensiv. Igen flot arbejde af Stiglitz. Arbejder godt med jabbet og udnytter sin rækkevidde. Break.
break. No punching. Let him go off. Fight. Lander tunge stød Arthur Abraham til kroppen også. Og griner og smiler til sine ringhjørne. Bramowski. Udvikler er der. Jeg glæder mig til at se den slow. Op, hvor der er ikke tvivl om, han bliver ramt, men jeg mener mere, det han er ude af balance, han glider på fødderne stikvis. Lad os se, om den kommer. Han bliver ramt 2 gange faktisk. Zähne sind kaputt. Men det var ikke den. Her. Han glider. Kom mal, Junge. Wir trinken mal was. Gib her einen Eimer. Jeg er ikke sikker på, at der skal tælles der. Gib mal Wasser. Moment. Det var tidligere, han var ramt her. Der er han ude af balance, og så bliver der chattet til ham, og så sætter han sig på rumpen og glider. Erik Dempsey, træneren. Dicht bist, wenn du hingehst. Der hat nur die scheiß Jungs auf. Get that water up, please. Fight. 5. omgang. En ganske lige kamp, men trods alt synes jeg, at mesteren Abraham har landet mest præcise slag, og mange af slagene fra Stiglitz er endt i Abrahams parader, men det er jævnt, det er lige, det er interessant, det er intenst. Come on, don't do that. All right. Fight. Abraham slagfrekvens. Stiglitz har landet flere. Men computerstatistikker skal man ikke tage alt for alvorligt, og så er der også noget med, hvilke omgang det er sket. Det er en Abraham, der relativt tidlig i kampen, allerede var aggressiv og offensiv. Går ind og slår, kommer hurtigt tilbage. Abraham og venter sig på Stiglitz, der i den her omgang ikke har fået udrettet noget. Break, don't punch. Fight. Break. Arthur Abraham, der jo var med i Super 6-turneringen, hvor Kessler også var med. Led på sure nederlag, men havde også en fantastisk kamp mod German Taylor. Den, hvor han stopper Taylor. Arbejder godt i øjeblikket, Abraham. Og stort overblik. Taktisk klog. Fantastisk. En højre, der går rent ind. Break. Don't punch. Let him go. Fight. Stiglitz kommer igen. Break. Arthur Abraham, der var konge i mellemvægt hos IBF. Haft det lidt svært i supermellemvægt, men selvom han har haft nogle træningsmæssige problemer, ikke alt for disciplineret, og også haft nogle vægtproblemer, så synes jeg, han er værd at vinde plads i supermellem. Der er noget at fylde op på det her, Stiglitz. De der billeder fra Earl Brown fra skjorteknappen, hvor han har et minikamera siddende. Det er et effektbillede, men giver ikke så meget. Du musst mich verstehen, Arthur. Du musst mich hören. Lass die Hände so die Linie stehen. Der läuft drauf. Und dann 1-2, nicht ausholen. 1-2. Also, Arthur, hörst du nochmal? Hör auf meine Worte. 1-2. Dann rausgehen. Fantastisk kombination. Venstrehånd laver forarbejdet, og så stempler højrehånden rent ind på masken af Stiglitz. Die sind doch alle auf deine Seite, komm.
Lass mal das laufen. Aber... Stor kamp er det. Come on, second, let's go. Make sure they get that water up, please. Sorry. Come on, let's go, let's go, let's go. Sjette omgang skal vi i gang med her. Arbejder godt fra starten med jabbet her. Stiglitz. Stiglitz. Lyder det fra de 12.000 tilskuere. Stor opbakning til bokseren fra Magdeburg. Godt det der, Abraham. Kommer igennem. Venstre hånd og så højre hånden rammer dybt. Abraham ovenpå. Stiglitz i vanskeligheder. Ja, han er i store vanskeligheder. Anden tælling. Læg mærke til, hvor forsinket den kom. Håndklædet her fra Dirk Demski. Han vil have håndklædet. Han opgiver. Det har Earl Brown ikke set. Han opgiver for manden. Earl Brown opdagede det knap. Forsvarer verdensmesterskabet. For første gang er vi i en situation, hvor det er mesteren, der forsvarer det. Dirk Dempsey med håndklædet klar til at kaste i ringen. Kampet af Earl Brown var ikke opmærksom. Det var andre officials ude ved ringside, der sagde, at den skulle stoppes. Så er det, og så var det final showdown. 2-1 stod det inden det her, og nu 3-1 til Ardo Abraham. Men Stiglitz nåede altså at stoppe Abraham en enkelt gang. Måske lidt overrasket over, at Dirk Dempsey så hurtigt valgte at kaste håndklædet ind, men han kender sin mand og kunne se, at det var ved at være slut. Afgørelsen, prøv at se det her, rent igennem, og så dybt ramt på kæben. Han sejler her, og den kommer forsinket. Kan være en alvorlig en, han har fået på tæven, og det er rigtig vurderet måske af Dirk Dempsey, træneren, der selv har været professionel bokser, at sige, at han har fået nok der. Prøv at se det her, hvor hårdt han har ramt. Nej, prøv at se den forsinket. Den rammer helt op ved tændingen. Au. Utrolig afgørelse. Prøv at se, benene går fuldstændig væk under ham. Og Brown har ikke opdaget håndklædet. Men altså ret beset skal det også kastes ind. Holder det op. Kutyme er naturligvis, at det bliver smidt ind i ringen. Det var, som vi kunne se, en kvindelig officials ved ringside, tror jeg. And round number 1 is underway. The legend is back home. Very focused is Banchamak. I saw him warming up in the back. He looks in great shape. And I have a feeling that this is an experience that Calvo will never forget. Nice dip, keeps his opponent away. Calvo returns right to the head, very nice. Hands up high. Calvo, we know, is explosive and has a ton of power. Buakaw, it's a master of timing. Great kicks, great power, great speed, as you can see right there. And it's what I'm surprised of is just the way Buakaw is built. You know, usually he walks around 67 kilograms, but he looks the bigger fighter today. He didn't cut a lot of weight this week. But just the way his body's built, he looks bigger than his opponent. Buakaw says that he respects his opponent because he is multifaceted. Nice liver punch and drops him. A standing 8 count for Calvo. That punch dig into the liver hard.
Calvo is breathing heavy, and I would not be surprised if Buakaw goes back to the same play. Calvo would definitely know that. Will he be able to stop it? That is the question. And there, Calvo starting to fire. And Buakaw comes, says, "Bring it." Goes back to the lever. He knows he got a spot there that he can work on. And he punches him. Second shot to the liver. Drops David Calvo. He is in obvious pain. And I do not know. Yes, he does get up. But will he be able to move forward? No, it's over. Is the answer. Buakaw gets... Let's see the replay here. First time he goes to the lever. Right there, digs in hard, drops him. The second time was amazing the way he did it. Didn't even throw his knuckles in that punch. Looks like more like a jab to the liver, and drops Calvo flat.